prøve at kravle op og så se, hvor højt der er, når du sidder deroppe. Ja, hvis man er 2 meter høj. De der små army-gutter, der render rundt på det her, de har... Du burde godt kunne jo. Ja, jeg laver det hele tiden. Det er faktisk det, jeg hele tiden er ude og... Det er sådan lidt, de har på kontoret. Når jeg er ude med andre, og så hopper jeg rundt over sådan nogle der. Ja, den er sjov, den der, hva'? Det er da sådan en, jeg skal sætte op ude ved lejligheden. Jamen, du er jo ikke i nærheden, jeg kan få benet derop. Prøv at se, hvor langt der er. Og den er pisse. Tænd Walter! Ja, tænd sig! Tænd sig, børste! Yeah! Tænd sig! Tænd sig, Walter!